uden hæmninger. Så skal du lige bevare dit sprog. Og så... Ja. Så nu bliver der videoer optaget igen. Nej. Simpelthen. Nej. Fortæl om dit forhold til drag queens. Tilbage i 73. Så var det, at jeg var ude sammen med min mand. Jeg mener mine mænd. Dine mænd? Kvinder, tak. Nej, Jo. jeg er til den anden side. Ja, men de er ligesom kvinder i en kendt. Nej, en mand i... Hvad er de? Nå, tilbage til drag queens historie. Det ved jeg ikke. Det ved jeg simpelthen. Transvestisere. Nå. Så du nogensinde hænger hængt ud på... Det hedder hængt, ikke? Jo, det kan man sige. Ja. Ude ved Jeff derude. Altså, mener du på bladet, selve bladet? Nej, ikke på fladet. Nej, okay. You know, ligesom fitness, vi snakkede om lige før. Ja. Så er det bare on top. It's like on the top, on, like basically on. Ja. Okay. Ja. Okay. Så er jeg Ja. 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 End of discussion, altså. Nej, ikke helt færdig, faktisk. Jeg vil fortælle en historie om, da jeg vandrer med min kamel, Ole, til Mongoliet. Mongoliet, som sådan, er et meget mongolsk land. Utrolig mongolsk. Ja, utrolig mongolsk og dejligt. Jeg har aldrig set så mange flotte, dejlige spasser samlet på et sted. Okay. Altså. Ole. Ja. Nu forstyrrer du. Ja. Tror jeg. Jeg trækker mine ord i land. Og Ja, hvis du lige trækker dine ord tilbage, så kan jeg lige få indført noget. Ja, huge, godt. Så er de i land, simpelthen. Det var lige Der er det. Og jeg er syg. Der er skift gear. Jeg mener... Det var Brian Mortensen forresten. Hvem var det? Brian Mortensen. Film ham. Kører kun fjern. Ja. Jo. Ja. Ej, en trafik, der er her. Ja. Jeg bliver helt nervøs, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Jeg ved, Har vi fri? vi har Har vi fri. fri? Ja. Så kunne vi have gået på længe tid. Er I færdige? Lav lige et salto. Bare for et eller andet. Kan jeg også godt. Vil bare ikke blære mig. Så lige lidt carburetter, så kører den. Det kan jeg ikke. Det kan jeg så ikke mere. Jeg skal også hjem nu. Det kan du ikke mere. Jeg kan stå på hænder.